Hej alle sammen og velkommen til Kendte Vlogger, hvor jeg, Lord The Christian, i denne specielle episode vil lave sjov med diverse Facebookere i stedet for YouTubere. Jeg har to ting, jeg gerne vil sige, inden vi starter. Hvis du kunne tænke dig et shoutout i den kommende Kendte Vlogger episode, så skal du lave din helt egen episode af Kendte Vlogger, hvor du laver sjov med mig. I får til den 24. juni kl. 12. I skal bare uploade videoen til jeres YouTube-kanal, og så link videoen i kommentarfeltet i den seneste Kendte Vlogger episode. Dernæst er der et Oscar-show, der hedder Guldtuben, som kører her den 1. august, hvor danske YouTubere kan blive nomineret til forskellige priser. Hvis I vil have lyst til at nominere RNC til en pris, så kan I bare gå ind under Guldtuben. Og så gå under og nominere. Tusind tak for jeres støtte, hvis I stemmer på mig. Jeg håber også, at nogle af jer vil være med i den her konkurrence, hvor I skal prøve at lave en Kendte Vlogger episode med mig. Jeg tænker, I har givet mig så meget, så nu vil jeg også gerne give tilbage til jer. Og det kan jeg gøre ved, at I laver noget sjovt med mig, og så kan jeg så vise det frem på den næste Kendte Vlogger episode, for ligesom at vise jeres talent frem. Først i studiet har vi Pokémon'en Kim Roberto. Roberto, brug skræmmeangreb. Hvor? Roberto, blæs dem omkuld. Roberto, driv dem til vanvid. Roberto, syng dem ihjel. Du kan bare ikke lyde som en ulv som mig. Uhuh. Nå, for sat, det kunne du åbenbart godt. Men du skal være mere farlig. Vi hopper videre til Sepp og Fie. De er lige midt i et håndtegn. Nej, virkelig? Ja, virkelig. Faktisk kunne man godt tro, at de fattede, hvis man kunne have lyden kørende. Men det er sgu ikke værre end den her scene fra deres chili challenge. Ah, jeg skal ikke op der. Prøv lige at forestille jer den uden lyd. Ah, jeg skal ikke op der. Okay, nu skal jeg ikke lige komme for godt i gang. Prøv lige at se den her video med mig og min kæreste uden lyd. Han kommer. Der er bare en ting, jeg ikke forstår ved Sepp og Fies videoer. Altså, hvorfor skal altid spille så høj musik? Er det et tegn på, at de snakker lort i deres videoer? Vi hopper videre til de sidste, som er drengene fra Kender du det? Kender I forresten det der, når man er bange for at stå alene efter, man har set en gyserfilm? Der! Hvad? Hallo dansk for helvede! Undskyld, jeg er her for at dræbe dem. Nå, okay. Men på Kender du det, der kan man finde videoer, hvor de sætter ild til pinden. Fordi de ikke kan finde ud af at sætte en gnist til deres egen. De har også en FIFA-video. Et spil, hvor alle altid har en dårlig undskyldning til, hvorfor man taber. Deres er deres evne til at bruge controlleren. Er lige så dårlig til deres evne til at finde venner. Det er nok derfor, de er startet siden. Min undskyldning, ja, det er det her. Lise, jeg kan ikke se noget, fordi du røg. På deres kanal, der vil man også kunne finde en kanal-challenge. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har lavet en kanal-challenge, men kender ikke det der, når man har en ven, der prøver at forklare, hvordan man skal udføre challengen. Challengen. Fuck dig. Nå alle sammen, det var alt jeg lige havde for denne gang. Jeg håber I kunne lide videoen, og hvis I gjorde, så må I meget gerne vise det ved at give videoen et like, og så også gerne kommentere, hvad I synes, både positivt og negativt. Husk også at tjekke mine andre to kanaler, der er i outroen og beskrivelsen, plus den tidligere video, vi lavede, som også er i outroen og nede i beskrivelsen. Husk også at følge os på de sociale netværker, der er nede i beskrivelsen. Tusind tak fordi I så med alle sammen. Jeg håber I vil støtte mig på Guldtuben, og at I vil være med i den her konkurrence, jeg holder, hvor jeg ligesom kan vise jeres talent frem. Ha' det godt så længe, inden vi ses til næste gang. Ja, den er tallerken. Den skal ikke tallerken. Ja, det er en skål. Nej, far. Ja.